Velkommen til dagens præsentation om udvidet produktansvar for emballager. Mit navn er Lene Hansen, og jeg er adjunkt ved UCL Erhvervsakademi og Professionshøjskole. I dag skal vi sammen dykke ned i, hvad de nye regler for emballageansvar betyder for jer som små og mellemstore virksomheder. Dette er et emne, der påvirker mange danske virksomheder, faktisk omkring 41.000 virksomheder. Så chancen er stor for, at jeres virksomhed også er berørt. Vi skal se på både de udfordringer og de muligheder, som det nye regelværk skaber, og jeg vil give jer konkrete værktøjer til at håndtere ændringerne. Lad mig give jer et overblik over, hvad vi skal igennem i dag. Vi starter med at forstå det grundlæggende om produktansvar for emballager. Hvad er det, og hvorfor er det indført? Derefter så ser vi specifikt på, hvad det betyder for jer som SMV'er. Her skelner jeg mellem to roller. Jer som aftager eller købere af produkter, og jer som producenter eller importører. Mange af jer har faktisk begge roller. Vi går derefter i dybden med kategorisering og materialer. Det er her pengene ligger, fordi jeres gebyrer afhænger direkte af, hvilke materialer I bruger og hvordan de er designet. Vi ser også på de nye krav til mærkning og etiketter, som kommer til at påvirke alle emballager fremover. Til sidst får I konkrete handlingsplaner og eksempler, så I kan gå hjem og handle på det, vi har snakket om i dag. Og selvfølgelig får I alle de relevante kontaktoplysninger til videre hjælp. Lad os starte med det grundlæggende. Udvidet produktansvar for emballager er en del af EU's grønne omstilling og cirkulære økonomi. Formålet er at flytte ansvaret for emballageaffald tilbage i værdikæden fra kommunerne og borgerne til dem, der designer og sætter emballagen på markedet. Konkret betyder det, at producenter og importører nu skal betale for håndtering af det emballageaffald, deres produkter skaber. Det giver et økonomisk incitament til at designe bedre, mere bæredygtig emballage. Reglerne gælder fra 1. januar 2025, men trådte i kraft 1. oktober 2025. Første reelle indberetning om emballagebrug skal ske senest juni 2026. Det er for data fra 2025. Det vigtige at forstå er, at regler og gebyrer er direkte afhængige af tre ting. Hvilket materiale I bruger, hvordan materialerne er blandet sammen, og hvor mange tons I sætter på markedet. Forhåndsregistreringsperioden hos DPA er afsluttet, men registrering kan stadig ske. Alt emballage, der sættes på det danske marked, skal registreres, medmindre det er omfattet af eksisterende pant- og retursystemer. Formelt i Danmark er spørgsmål om ressourcer, udledninger eller affald under Miljøstyrelsens resortområde, og dermed under det, der lige nu er Miljø- og Ligestillingsministeriet. Den gældende bekendtgørelse om krav til emballager, udvidet producentansvar for emballage samt emballageaffald er bekendtgørelse nummer 1146 fra 20. september 2025, men gælder altså ikke for emballager til visse drikkevarer, hvis de allerede er omfattet af pant- og retursystem, jævnfør bekendtgørelse om pant på og indsamling med videre af emballager. Bekendtgørelse 1146 definerer altså rammerne for emballager generelt. Dansk Producent Ansvar er Danmarks registreringscenter for cirkulær økonomi, og det er hertil virksomhederne forhåndsregistrerer deres forventede emballageforbrug. Centret tager sig også af andre materialer og produkter, hvor vi gerne vil have ressourcerne i cirkulation, så måske har du kendskab til DPA i anden sammenhæng. Hvis man som virksomhed gerne vil have støtte i forhold til registrering og indberetning af data, så findes der forskellige kollektive ordninger, man kan tilmelde sig
efter eget valg og ønske. Der kommer mere under gode råd til slut. Nu vender jeg tilbage til mulig betydning for din virksomhed omkring emballageansvar. Hvad det betyder for dig afhænger af din rolle i forsyningskæde, og først ser vi på rolle som aftager/indkøber af produkter. Lad os først se på jer, der primært er aftagere eller købere af produkter. Den gode nyhed er, at I ikke får direkte ansvar for emballagen på de produkter, I køber. Det ansvar ligger hos jeres leverandører og producenter. Men, og det er et vigtigt men, dette kommer til at påvirke jer alligevel. Jeres leverandører skal nu registrere sig og betale gebyrer for deres emballage. Og som enhver forretningsmand ved, så bliver omkostninger typisk videreført i priserne, så I kan forvente prisændringer fra leverandører. Størrelsen afhænger af, hvor meget emballage de bruger og hvilken type. En leverandør med meget plastikemballage vil få højere gebyrer end en med glasemballage. I kommer også til at se ændrede emballagedesigns. Leverandører har nu et økonomisk incitament til at vælge anden og mere bæredygtige emballageløsninger, fordi det reducerer deres gebyr. Måske vil I afledt af mulig emballageændring for at reducere emballagegebyr i nogle tilfælde opleve, at shelf life også ændres. Hvis emballagen ikke beskytter varen i samme grad som tidligere, hvis der fjernes et barrierelag, eller lagtykkelsen bliver mindre, og produktet dermed ikke kan have samme holdbarhed som tidligere. Men det vil helt afhænge af produkttypen, om det er noget, der kan have betydning for jeres virksomhed. I vil også opleve ny dokumentation fra leverandører. De skal kunne dokumentere deres emballagematerialer meget mere detaljeret end før. Blandt andet forsikre, at sortering bliver bedst mulig og dermed sikre cirkulation af ressourcer. Men her ligger også en mulighed i de nye krav. I kan nu aktivt vælge leverandører baseret på deres emballagebæredygtighed. En leverandør med grøn emballage har lavere omkostninger og kan potentielt tilbyde bedre priser. Nu til jer, der er producenter, importører eller distributører. Her bliver det mere konkret, fordi I får direkte forpligtelser. Registreringspligt gælder, hvis I påfylder produkter i emballage, importerer emballerede produkter, distribuerer under eget navn eller varemærke eller sælger via fjernsalg og e-handel. Den vigtige grænse at kende er 8 tons emballage per år. Det er bagatelgrænsen. Hvis I er under 8 tons, får I forenklet registrering og lavere gebyrer. Over 8 tons får I fuld registrering og graduerede gebyrer baseret på jeres emballagers bæredygtighed. 8 tons lyder måske af meget, men det går måske hurtigere, end I tror. For eksempel svarer 8 tons til ca. 160.000 plastikposer eller 40.000 papkasser. Så mange SMV'er vil sandsynligvis hurtigt være over grænsen. Over 8 tons betyder, at jeres gebyr gradueres efter, hvor bæredygtig jeres emballage er. Det kan være forskellen på tusindvis af kroner om året, så det er her, I virkelig kan tjene penge ved at optimere jeres emballage. Nu kommer vi til kernen af systemet, kategoriseringen af materialer. Det er her, jeres gebyrer bliver fastsat, så det er vigtigt at forstå. Systemet opererer med 3 niveauer for hvert materiale, grønt, gult og rødt niveau. Grønt niveau giver jer 20% rabat på gebyrerne, gult niveau er standardsatsen, og rødt niveau giver 35% tillæg. For plastikemballage, som er den mest komplekse kategori, betyder grønt niveau typisk monomaterialer uden problematiske komponenter.
For eksempel en ren PP-beholder uden etiketter eller print. Rødt niveau er multimaterialer med inkompatible komponenter, som PVC, metallisering eller fiber. For papemballage er grønt niveau rent pap uden coating og med vandbaseret print. Rødt niveau er pap med aluminiumsfolie eller omfattende plastlaminering. Hovedkategorierne er plastik opdelt i blød plast, hård PET og skumplast. Så har vi pap og papir, metal opdelt i stål og aluminium, glas og øvrige materialer som træ og tekstil. Det vigtige at forstå er, at design virkelig betyder noget. 2 ens produkter kan have vidt forskellige gebyrer, bare fordi den ene har en problematisk etiket eller et forkert klæbemiddel. Mærkning og eller etiketter kan forstås på 2 måder i 2 forskellige sammenhænge. Det kan være mærkning og etiket for at beskrive væsentlige oplysninger om produktet og varen. I den sammenhæng indgår mærkning som et kriterium 3 klassificering som emballage eller del af emballage, jævnfør bilag 1 i bekendtgørelse 1146. Mærkning og etiket som en måde at angive emballagens materialeegenskaber er det, som jeg præsenterer på de kommende slides. Det er en væsentlig parameter for at kunne sikre cirkulær økonomi på emballageområdet. Mærkning er et område, der kommer til at ændre sig markant de næste år. Fra august 2028 bliver harmoniseret mærkning obligatorisk for alle emballager. Det betyder, at alle emballager skal mærkes med information om materialesammensætning for at lette sortering for forbrugerne. Mærkningen skal være baseret på piktogrammer og være let forståelig, også for personer med handicap. For komposterbar emballage skal det angives, at materialet er komposterbart, men ikke egnet til hjemmekompostering. Allerede nu kan I frivilligt bruge det eksisterende tal- og forkortelsessystem, f.eks. PET1, HDPE2, PP5 for plastik, PRP 20-22 for pap og papir, FE 40 for stål og ALU 41 for aluminium. Fra februar 2027 kan emballage identificeres med QR-koder eller anden digital mærkningsteknologi. Det viser, at producenten opfylder udvidet produktansvar og kan indeholde sorteringsvejledning for forbrugerne. For emballage med problematiske stoffer bliver digital mærkning obligatorisk. Det giver affaldsoperatører adgang til relevante oplysninger om emballagens kemiske sammensætning. Mærkningen skal være umiddelbart synlig og let læselig, have passende varighed og holdbarhed, også efter emballagens åbning. Allerede nu er det frivilligt, om man vil anvende tal- og forkortelsessystemet til at angive materialetypen, som en emballage består af. Talværdierne bruges i forhold til forskellige materialer, papkvaliteter eller måske farver på glasemballager. Der lægges vægt på, at denne type oplysninger skal være tilgængelige også efter emballagen er åbnet, f.eks. Digital mærkning af materialer forventes fra 2027, og man ventes at have fokus på problematiske stoffer og emballager først. Hvad koster det så at emballere sine produkter i gebyr i forhold til producentens ansvar for emballagen? For hvert materiale er der lavet en graduering i gebyret for at nudge til, at producenten vælger materiale og kvalitet med høj mulighed for genanvendelighed på emballagen. Der er lavet en grøn, gul og rød graduering, hvor grøn har lavest gebyr, faktisk en rabat på 20%, fordi der er højest mulighed for genanvendelse ved ikke at blande forskellige materialer, farve og klæbemidler sammen. Gul er tænkt som standard emballage med en mellem genanvendelighed
og op til 20% genanvendt materiale i emballagen. Rød kategori har et gebyr med 35% i tillæg, fordi genanvendeligheden er lav, mange materialer er blandet sammen eller materialeforbruget er stort. For forskellige materialer er der givet eksempel på, hvor emballager vil blive indplaceret i grøn, gul og rød. Lad os se på de praktiske konsekvenser for jer som SMV'er opdelt efter jeres rolle. Som aftager og indkøber skal I være forberedt på forhandlinger med leverandører om emballagegebyr, altså potentiel videreførelse i omkostning på varepriser. Bed om dokumentation for emballagematerialer og overvej leverandører med grønt niveau emballage. I kan også prioritere produktvalg baseret på bæredygtig emballage og overveje bulkkøb for at reducere emballagemængder per enhed. Som producent eller importør skal I fokusere på emballagedesign. Vælg monomaterialer, hvor muligt. Begræns problematiske komponenter som PVC og metallisering og overvej genanvendt indhold minimum 20% for at opnå grønt niveau. Design for nem adskillelse af komponenter. Samarbejde med emballageproducenter og kom i gang med at teste konsekvenserne af at bruge andre materialer eller kvaliteter så snart som muligt, og drøft konsekvenserne af jeres emballagevalg med udvalgte, om ikke alle kunder, når I har truffet nogle valg og har nogle data at dele. I skal også samarbejde med emballageproducenter om bæredygtige løsninger, dokumentere materialesammensætning grundigt og overveje alternative materialer med lavere gebyrer. Dokumentationskravene er omfattende. I skal have grundlæggende information om fabrikations- og lageradresser, generel beskrivelse af emballagen, liste over anvendte materialer og komponenter, vægtfordeling af materialer og indhold af tungmetaller. For genanvendelighed skal I have tekniske specifikationer for design, prøvningsresultater for genanvendelighed, dokumentation for genanvendt indhold og begrundelse for designvalg. Alle dokumenter skal opbevares i mindst 5 år. Næstefter viser jeg tidsplanen, som jeg ser den. Det forventes, at de virksomheder, der har et udvidet producentansvar for emballager, har tilmeldt sig DPA med et skøn over, hvilke materialer og i hvilke mængde de bringer emballager ind på det danske marked. Så lige nu er den reelle dataopsamling over emballageforbrug i 2025 i gang. Disse data skal så indberettes til DPA senest juni 2026, som overdrager data til Miljøstyrelsen. I februar 2027 introduceres digital mærkning i form af QR-koder i forhold til dokumentationskravet for emballager. I 2028 forventes det per august, at der skal ske en harmonisering af mærkningen af emballager, og dermed at alle emballager skal have en materialemærkning. Fremadrettet forventes det også, at graduering kan blive mere detaljeret, og grænser på andel af genanvendeligt materiale vil blive skærpet. Lad os nu se på, hvad I skal gøre konkret. Jeg har opdelt det i øjeblikkelige tiltag, kort sigt og mellemsigt. Øjeblikkelige tiltag, det I skal gøre nu. Først skal I kortlægge jeres emballage, identificere alle materialetyper og mængder. Lav en liste over al emballage I bruger eller køber. Vurder jeres leverandørkæde, hvilke leverandører påvirkes, hvem skal registrere sig, hvem betaler hvad. Analyser potentielle omkostninger. Det er skønnet, at emballagegebyrer kan øge produktpriser med 2-8% afhængigt af emballagetype og mængder. Hvis I er producent eller importør,
skal I registrere jer hos DPA eller via en kollektiv ordning senest 14 dage før I sætter emballage på markedet. Forhåndsregistreringsperioden er slut, men registrering kan stadig ske. I kort sigt, altså 2025, 2026, skal I have dialog med jeres leverandører. Diskutere emballageoptimering og potentielle prisændringer. Få klarhed over, hvem der betaler hvad. Overvej alternativer. Kig efter produkter med grønt niveau emballage. Det kan både reducere jeres omkostninger og styrke jeres bæredygtighedsprofil. Hvis I er producent eller importør, skal I forberede dokumentation. Start dataindsamling nu, så I er klar til første indberetning i juni 2026. Overvej medlemskab af en kollektiv ordning som ERP Danmark, VANA eller en anden ordning. Det kan forenkle administration betydeligt og give jer adgang til ekspertise og værktøjer. Husk, at første indberetning skal ske senest juni 2026 for data fra 2025. Det lyder som lang tid, men dataindsamlingen skal være systematisk og præcis. På længere sigt 2027 og 2028 og 20 skal I implementere mærkning. Forbered jer på de nye mærkningskrav, der bliver obligatoriske i august 2028. Dette kræver koordination med jeres emballageproducenter og grafiske leverandører. Hvis I designer emballage, skal I optimere emballagedesign baseret på de erfaringer, I har fået de første år. Se på, hvor I kan flytte fra rødt til gult eller grønt niveau. Hver forbedring kan spare jer betydelige omkostninger. Udnyt digitale løsninger. QR-koder og digital information bliver tilgængelige fra februar 2027. Det kan give jer nye muligheder for at kommunikere med forbrugerne om bæredygtighed og skabe værdi ud over blot compliance. Evaluer jeres resultater fra de første år og juster strategien. Markedet vil være mere modent, og der vil være flere best practices at lære af. Lad mig give jer nogle konkrete eksempler på, hvordan det her kan se ud i praksis. Eksempel 1. En lille fødevarevirksomhed, der importerer konserverede varer i stål- og glasemballage. Stål og glas har generelt lave gebyrer på grund af høj genanvendelighed. Deres hovedudfordring er registrering og administration, men påvirkningen på deres økonomi er minimal. Eksempel 2. En e-handelsvirksomhed, der bruger meget transportemballage, primært pap og plastposer. Her kan der være stort fokus på at vælge leverandører med grønt niveau emballage og overveje genbrugsemballage eller minimal emballage. Potentiale for betydelige besparelser ved optimering. Eksempel 3. En kosmetikvirksomhed med komplekse multimateriale emballager, kombinationer af plastik, metal og glas. Her er der høj risiko for rødt niveau gebyrer, men også væsentlig potentiale for besparelser ved redesign. En investering i emballageoptimering kan spare 10.000 af kroner årligt. Ekstra eksempel kunne også være en importør af elektronik, der primært har transportemballage. Fokus på at arbejde med leverandører om at optimere emballagedesign og reducere mængder. Til sidst vil jeg give jer de vigtigste ressourcer til videre hjælp. Dansk Producentansvar DPA er jeres primære kontakt. På deres website www.producentansvar.dk finder I vejledning om materialekategorisering og beregningsværktøjer for gebyrer, og også for eksempel link til flere kollektive ordninger og potentielle rådgivere. Miljøstyrelsen på www.mst.dk
har de officielle vejledninger om mærkning og står for tilsyn og kontrol. Jeres brancheorganisationer som DI og Dansk Erhverv kan give branchespecifik vejledning. ERP Danmark er en alternativ kollektiv ordning, og VANA kan hjælpe med affalds- og ressourcevejledning. For teknisk support kan I kontakte emballageproducenter for designoptimering, testlaboratorier for dokumentation af genanvendelighed og konsulenter for compliance og optimering. Husk, at det her er et komplekst område, så tøv ikke med at søge hjælp. Det kan spare jer for både tid og penge i det lange løb. Det var, hvad jeg havde at fortælle jer om udvidet produktansvar for emballager. Jeg håber, I har fået et godt overblik over, hvad det betyder for jeres virksomheder, og at I føler jer rustet til at handle på det. Husk de vigtigste deadlines. Registrering skal ske senest 14 dage, før I sætter emballage på markedet. Første indberetning er juni 2026, og mærkning bliver obligatorisk august 2028. Mit vigtigste råd er, start nu. Jo tidligere I kommer i gang med at forstå og optimere jeres emballage, jo flere penge kan I spare. I er meget velkomne til at kontakte mig på UCL Erhvervsakademi og Professionshøjskole, hvis I har spørgsmål. Mine kontaktoplysninger er på slidet.